Vennerne, det er jo dem, der er helt tæt på, som ved altid hvad være der. Det, der betyder rigtig meget for mig, det er jo mine venner og min familie. Jamen læsegruppen har givet mig øh, sindssygt meget. Jeg elsker min læsegruppe, og det er nogle af mine bedste venner i dag. Altså. Familien, de er derhjemme, og de har det godt, og dem besøger jeg og sådan noget. Men vennerne øh, er det allervigtigste. Altså ikke nok med, at man har øh, nogen, at støtte sig bag fagligt, så betyder det også rigtig meget, at man har nogen at, øh, at være sammen med og være sociale sammen med. Nogle venner flytter til København, og nogle øh, bliver der hjemme. Øh, så der er jo nogen, man skal sige farvel til for en, en periode i hvert fald. Det er også noget med, at det er nogle rigtig fede år, mens man er her, og mens man øh, prøver at finde ud af, hvad man skal være, når man bliver voksen. Men så møder man jo en hel masse andre øh, studiekammerater og, og får nogle nye venner. Og... Jeg har fået nogle rigtig, rigtig gode venner, jeg har fået rigtig mange gode bekendtskaber også gennem universitetet. Så jeg har haft det rigtig sjovt på universitetet. Jeg synes, det har været super spændende at lære mange ting, og jeg har virkelig også lært meget på universitetet. Men jeg tror også, det var fordi, det overraskede mig, hvor socialt det egentlig var at gå på universitetet.